Jeg vil kort præsentere ruterne for Challenge Herning-Billund. Vi starter med svømningen i Fuglsang Sø i Herning. En smuk, lavvandet sø, så sikkerheden den skulle være i top. Vi får en rigtig smuk skiftezone mellem nogle mondæne bygninger lige op til søen. Så kører vi nok på det, jeg vil betegne som Danmarks bedste veje, bedste asfalt. En tur ned til Billund af nogle små landeveje, smuk udsigt. Og det med vinden, det må vi så se på. Hvis vinden står i nordvest, så får vi den hurtigste cykling nogensinde. Men det betyder også, at vinden, hvis den går i sydøst, så bliver det en hård omgang på de første 90 km. Derefter så tager vi 2 omgange på 45 km for dem, der skal køre jernmandsdistancen. Som vi starter i Billund, kører over Hejnsvig, Grindsted og tilbage til Billund. Og det hele som sagt 2 gange. Det gør, at vi får rigtig godt med publikumsopbakningen i både Billund, forhåbentlig Hejnsvig og Grindsted City, hvor vi kører ind over selve gågaden. Når vi så kommer tilbage til Billund og skifter til løbet, så løber vi 4 omgange gennem Billund, hvor vi runder rundt om Landia Resort, ud af skulpturstien inden gennem Billund by, rundt om travbanen, hvor vi løber en omgang, og så ind til fronten af Landia igen, hvor omgangen den slutter. Ruten er meget kompakt og tilskuervenlig, og det gør, at vi håber, at vi får en rigtig god stemning. Og med de mange mennesker, der til dagligt er omkring Lalandia og Legoland, så skulle der være rigtig gode chancer for, at vi får en fantastisk stemning. Hej, vi ses i Herning og Billund.